giver næring til alle dage. Tak, fordi du gavmildt giver os del i dig selv. Vi beder dig, nedbryd alle hårde hjerter, så vores kulde og stivsind forsvinder. Lad din ånd leve i os, så vi mærker hjertet banke for det fællesskab, vi er en del af. Du, som er fra evighed til evighed. Thank you.
dette evangelium, som står skrevet hos evangelisten Johannes. Med løfter om, at Gud ikke har glemt sit folk.
at selv uden et tempel, ja, der kan man tro og håbe. Derude, hvor de sidder, jo nærmest som forstenet, uden at kunne gøre alt det, de plejer, uden at kunne samles med hinanden, på afstand af familie og venner, de venner, der ikke blev deporteret og isoleret. Ja, dem fortæller i sig, at Gud fjerner deres stenhjerte, som var som dødt, og giver dem et bankende, levende hjerte af kød og blod. Et hjerte, der kan banke for hinanden, og sammen håbe og tro og synge og glædes over de steder, de var vokset op. Det bliver godt igen, siger Ezekiel. Så pinsen, ja, pinsen er håb. Hos de første kristne blev det fællesskab forstået så konkret, at de ville nærmest leve i en slags kollektiv med hinanden. Ingen var i begyndelsen interesseret i, hvad der var vildt og dit, men levede af det, der var vores og fælles. De spiste sammen, levede sammen, og flere kom til. Jeg mener sådan en engelsk kirkehistorie, der er i gang på et seminar, forklarer, at når kristendommen i dag er spredt overalt på kloden, og ikke endte som en lille, ubetydelig, lokal, messiansk underafdeling af jødedommen, ja, så skyldes det ikke mindst fællesskabet og det udgivende ansvar for næsten for hinanden. Og han beviste sin påstand med et studie af antikke begravelsespladser, hvor det ser ud til, at de kristne blev ældre end de folkeslag, de levede iblandt. Fordi det var en kristen pligt at tage sig af den syge og af den trængende. Og bedre reklame kan en overbevisning og en tro ved næppe forestille sig. Jesus siger hos Johannes i dag, at han selv er det levende brød. Det brød, der gives til evigt liv. Jesus, eller måske Johannes, peger bagud til det brød, der reddede de flygtende israelitter, dengang Moses førte dem ud af Egypten, og efter 40 år tilbage til det land, der oprindeligt var lovet. Mannabrødet, der dækkede jorden og var som sendt fra himlen, ja, det blev folkets redning. Og det brød gentages i vores fælles måltid, som siden bliver ritualiseret i vores nadver. En gang for mange år siden talte en af mine kollegaer med sit hold konfirmander om det mærkelige i kristendom. At vi på sin vis jo deler Gud, når vi fejrer nadver sammen. At vi bliver opfyldt af livets brød. Og der var i sin undervisning, hvor samtalen gik lidt i stå, ja, der fortalte min kollega mig, at der var en lille fyr, der bag i klassen svarede på det spørgsmål, der blev kastet ud, nemlig spørgsmålet om, hvad kan så være det modsatte af livets brød? Det kan nogle gange være en god strategi, hvis man ikke så lige kan nærme sig det, man gerne vil tale om. Så kan man vende om og sige, hvad vil det modsatte være? Og min kollega spurgte om, hvad er så det modsatte af livets brød? Og en lille fyr nede bag i klassen rejste sig op og sagde, det må være dødens pølse. Samme som i kristendom, at det må være dødens pølse, fordi man slår en dødens pølse op i en ordbog, ja, så kan det åbenbart bedst oversættes med kedsommelighedens ubetydelige bagatell. Uden ånd, uden håb, uden liv, uden hinanden og uden Gud, så bliver livet en ubetydelig, kedsommelig bagatell. Et vindpust i tiden fra fødsel til død. Hvad har vi den her betydet, som salmedigteren skriver? Og svaret blæser i vinden. Intet betydeligt. Hvis det ikke er for den alvor, det ansvar og den skyld, vi er sat ind i over for hinanden gennem Guds ånd, Helligåndens fællesskab med os. Os, der intet var uden hinanden og uden Gud. Det er løftet om, at Gud forbliver trofast over for os. At det, som lød sidste søndag, hvor Paulus' ord til den første kristne
forfulgte forsamling i Rom skrev, at Paulus, han var helt sikker på, at ingenting kan skille os fra den kærlighed, Gud viser os gennem Jesus Kristus. Hverken liv eller død, engle eller andre magter osv. Det er troen, vi fejrer. Det er modet, som Gud gav de første kristne, første generations kristne, kunne vi kalde det, der tog Jesu ord op og råd i alverden og gør alle mennesker til hans disciple ganske bogstaveligt. Og havde de troet, at efter påsken og himmelfart, ja, så kunne de i ro og mag vende hjem til familierne, ja, så tog de fejl. Det var først nu deres opgave for alvor begyndt, og den krævede mest af alt tillid og tro. Det handler om tro, og ikke først og fremmest om viden. Og tro er ikke en videnskab. Teologien drives godt nok på universiteterne rundt omkring i verden, side om side med lægevidenskab og matematik, men er jo afgørende forskel fra den mere kølige og eksakte videnskab. For troen har sine steder mere med videnskab end med videnskab at gøre. Dens sprog er ikke videnskabens, men kærlighedens hjertesprog, som Grundtvig talte. Derfor kommer der heller aldrig noget frugtbart ud af at måle tro med videnskabens præmisser. Det viser bare, at hverken har forstået tro eller videnskab. Det fortælles om en norsk præst og professor i teologi, Ole Hansby, der engang holdt et foredrag om kristendommen i Studenterforeningen i København. At efter foredrag, hvor ordet blev givet frit til spørgsmål, der stod der en ung angrebsløsende student op, gik op på talerstolen og spurgte ud i forsamlingen. Har nogen herinde set mig? Spurgte han. Og ja, lød det nede fra salen. Ergo eksisterer, konkluderede studenten med et smil. Har nogen herinde set Gud? Fortsatte han. Ej, lød det sådan lidt spredt fra salen. Og den unge student konkluderede triumferende. Ergo eksisterer Gud ikke. Da studenten var gået ned ad talerstolen, der gik den allerede dengang gamle Hallesby op på talerstolen igen og spurgte. Har nogen herinde set den tidligere talers intelligens? Nej, det er lidt forvirret for selv. Og hvad kan vi så konkludere ud af det? Om historien er en korrekt historisk gengivelse, det ved jeg ikke, eller det er en vandret historie, men den viser, at vi tit går galt i byen, og vi taler om tro som en slags usikker viden. Troen er en måde, eller nærmere en måde, tale om vores liv på verden på. Videnskab er en anden måde. Og hvis vi nøjes med kun en af de to, ja, så reducerer vi både verden og hinanden. For troen er jo i grunden et pudsigt og mærkeligt fænomen. På en måde er den noget af det mest grundlæggende og selvfølgelige i vores tilværelse. Vi tror på hinanden. Vi tror på det, vi får fortalt, medmindre det strider imod alle vores erfaringer. Hvis vi optræder modsat, altså er mistroiske på forhånd, ja, så bliver det umuligt at leve sammen. Så har kærlighed ikke en chance. Den tyske teolog og filosof Gadamer skrev en gang, at man kommer altid for sent, når man vil vide, hvad man tror. Eller med andre ord, troen kommer før forståelsen. I alle afgørende forhold, også mennesker imellem, i familien, i kærligheden, i arbejdslivet, altid kommer tro før forståelse. Det vi tror, bestemmer, hvad vi forstår i livet. Og jeg gentager lige Gartner selv. Det er sådan en, der er god at vende tilbage til. Den er god at vende i hovedet og blive klog og god som, med som et bolsje. Man kommer altid for sent, når man vil vide, hvad man tror. Vi kender også den anden talemåde. En hver bliver salig i sin tro. Når vi lægger trykket på tro, ja, så er det jo sandt. Det er troen, der bestemmer, hvordan vi fortolker og forstår vores liv med hinanden. Men vi går med den fejl, som ikke så sjældent ses, nemlig at lægge trykket på sin. En hver bliver salig i sin tro. Ja, så bliver det usandt. For ingen kan frit eller subjektivt vælge, hvad vi vil tro. Troen er valgt for os er dem, der har vist os tiltro
af dem, der har troet på os, vist os kærlighed. Så troens modsætning er hverken videnskab eller kundskab, men nærmere mistro eller vantro. Og pinse bliver det, når mistroen viger for tiltro. Danmarks Radio har med flere lejligheder vist den aldeles fremragende film, deres leben, det er andres, eller de andres liv, som det hedder på dansk. Det er historien om et samfund, det østtyske, der var bygget op omkring mistro, mismod og vantro. Filmen foregår i 1984, sikkert et lille vink til George Orwells roman om det gennemkontrollerede samfund, hvor han jo udkastede tanken om, at alle er lige, der er bare nogen, der er mere lige end andre. I de andres liv er vi i Østtyskland 5 år før murens fald, hvor man dengang stadig opretholdt det stasi-infiltrerede statstyreni med overvågning af alle mulige på alle mulige fronter. Et system styret af angst, ja, der må ingen føle sig sikker, hvilket de mange, mange tusind stasi- eller statssikkerhedsagenter sørger for. Og en af dem, hovedpersonen i filmen, er den stærkt partiloyale agent Hauptmann, eller kaptajn Gert Wiesner, som på et tidspunkt får til opgave at overvåge den intellektuelle, fritænkende forfatter, George Reimann og hans kæreste skuespillerinde, Christa Maria Sieland, på et loftsrum, der sidder Wiesner. I begyndelsen kold og kynisk, noterer ufølsomt alt, hvad han giver følsomme hytteudstyr observerer for Dreimanns mikrofonspækkede lejlighed. Men der sker noget i filmen. Fordi overvågning af andre og opmærksomhed mod andre kan medføre en forandring hos en selv. Ingen forandrer sig, har ellers en af filmens allermest gennemførte kyniske skikkelser allerede tidligt i filmen med vægt konstateret. Men det holder ikke i virkeligheden. På loftsrummet sidder og giver et visler med sin hovedtelefon og modtager indtryk fra Dreimanns lejlighed. Hører toner, som giver indsigt i en helt ny verden. En verden af kunst, en verden af musik, en verden af kærlighed, ledelse, liv og død, for det hele hører med. Knap nok uden i mine fortrækkes i hans ansigt, ja, der forandres Gert Wiesler indefra. For hjertet, som varmes op, optøs og begynder at banke for noget langt større og mere end blot et koldt system og hans egen livs elendige sikkerhed. Et stenhjerte tøs op, erstattes af bjerge af kød og blod, som allerede profeten talte om 2500 år tidligere nede ved flodbredden i Babel. Selv det fortabte og forstenede menneske kan tøse op. Den verden, der lukkes op for Gert Wiesler, virker på ham som en blæsens babettes gæste. Vælter alt muligt hæmning og smålighed på sig til side og baner vej for helt nye ord og helt nye syner og tanker. Og Wieslers rapporter ændrer også karakter. Ånd, for det er jo det, det handler om. Ånden i de ord og toner, han hører, stemningen og gløden, forvandler hans rapporter fra kølige referater, vel nærmest til kunst, til fiktion og digt, med det ene formål, som altid må være skriftens inderste mål, at redde menneskeliv. Redde Dreimann og Christa Maria fra Stasis klø, og med hans Gert Wieslers eget liv og sikkerhed som indsats. Sonate for Guten Menschen hedder filmens helt centrale musikstykke og tema, og som i væsentlig grad virker med til at forvandle Stasi-agenten Wiesler fra maskine til menneske. Ja, sågar i stærke glimt til et godt menneske. Et menneske med fred i sind. Den forunderlige fred, som overgår alt forstand. Og som verden og dens systemer ikke giver, men alene. Ånden fra det, som er større, smukkere og stærkere end det, vi kan sige os selv, og som kun kan få os drømme til at
os til at drømme drømme, der er større end os. Os, der drømmer. Få os til at tale nye, livgivende ord i både hjertesprog og kropssprog, i tale og i handling og i gerning, til fordel for det andet menneske. Hvordan kan vi gribe det i hinandens liv, i de andres liv, som filmen hedder, og i øvrigt beskriver en virkelig persons historie? Ja, for vi gør det uanset hvad. Og bedst gør vi det, griber ind i hinandens liv, når ånden fra pinse fra Gud folder os ud som mennesker. Og på den måde er afstanden som mænd ikke så stor til de første kristne. Også vi har jo brug for mod til at sætte ord på vores tro. Hvad der gjaldt dengang for disciplene i Jerusalem, det gælder også for os. Tror vi ikke på det, så kan vi lige så godt dreje nøglen om og gå et andet sted hen. For at være kirke, at gå i kirke. Vi siger, at vi samles i Jesu navn, for at høre de gamle fortælle om Gud, om kærlighed, om os. Og vi skal gøre det for at blive berørt. Ånden skal bevæge os, så vi kan blive beåndet, så vi får mod til at leve i den kærlighed, som var i Kristus. Den kærlighed, der kan bryde alle skrankerne, alle vores forbehold, så vores fællesskab kan blive som en levende krop, hvor vores hjerter banker for hinanden, og hvor Helligånden er det åndedrag, der får kroppen til at leve. Det er det billede, Paulus bruger, når han taler om, at han vil se os som lemmer på Kristi leve. Det er det, der indeholder pinsens tale. At kærligheden kan og skal vækkes og leve i os. At vi skal fortsætte med Gud i sin skabelse har begyndt. Der, hvor han i sin store glæde ikke kunne lade være med at sige, se, det er sårbart. Og derfor så siger vi også i dag, lov og tak. Og evig ære være dig, hvor Gud, Fader, Søn og Helligånd, du som var og er, og bliver en sand treenig Gud, højlovet fra første begyndelse nu og i al evig. Så rigtig glædelig pinse, og lad os sammen bede. Og far i himlen, takker dig for den kærlighed, hvormed du altid følger og forfølger os. Jeg beder dig for din kirke, for os som her nu er din kirke, at vi ikke må samles om os selv, og om hvad vi kan og vil og tro, men frimodigt samles på din befaling og i håb til dig. Jeg beder dig for vores land og folk. Tak for vores fædreland, hvor så meget godt er beriget os. Bevar Danmark frit og gæstfrit, bevar dets fred. Vær ved vores dronning og hele det kongelige hus med regering og folketing med alle, som skal råde og styre, også her hvor vi bor. Vi beder dig for hele den ledende verden, og for os med dem, at du vil knytte os sammen og give os at forstå, at en er vores Gud, og at vi er hinandens skyldnere. Herre, lad os at kende vores fælles skæbne og vores fælles håb til din barmhjertighed. Vær med alle i verden. I verden, der du langsomt vågner efter vågner i pandemiens skygge. Vær især med de, der er syge, og de, der har mistet til corona, anden sygdom, fattigdom, ulykker og alt på kloden. Vær du med de syge og sorgfulde, med alle ensomme og med dem, som er uden omsorg og kærlighed. Vi beder dig for alt, hvor kære. Tak for hver og en, som holder af os og holder os ud. Tak for dem, der hører med i vores liv levende, såvel som døde. Følg du os på alle vores veje. Drag vores stedse tilbage til dig, når vi farer vild. Og vær du for os sammen med vores døde, nu og i al evighed, vores fred og vores håb. Amen. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig modig. Herren løfter sit